Så bliver det vinter. Hvem holder også bryllup om vinteren? Igen, Christian. Din datter holder bryllup om vinteren. Jeg skal også huske at fælde juletræ. Jamen, helt ærligt, Carla. Hvad er det, du har på? Ja, det kaldes for fashion, Kasper. Det er sådan noget, som vi faktisk går op i København. Ja, men vi er i Jylland nu, og vi skal til fest på et slot, så... Virkelig? Var det, hvem jeg tror, det var? Men det kommer da virkelig an på, hvem du tror, det er. Du ved godt, hvem jeg tror, det var. Ja, okay. Jamen i så fald, så er det jo, hvem det er, du tror, det er. Jeg kan sige, du stadig skriver med hende. Vi er venner. Det ved du godt. Du er skør. Hun er skør. Laurits. Det er, hvad det er. Hun er ikke skør. Du har ikke tænkt dig at sige noget til hende, vel? Ikke i dag. Altså, er det blevet vinter? Det tror jeg, det hun har regnet ud. Du ved godt, hvad jeg mener. Jeg synes, vi er nødt til at snakke om det først. Jamen, det er jo gået et år nu. Ja. Men du har lovet mig, at vi skulle snakke om det først. Du giver mig vinter depression, Helene. Okay, det er så andet af mine principper. Ja. Når jeg er bedst man til et bryllup, så behøver jeg ikke, så skal jeg ikke bekymre mig om, hvad min kæreste er på. Og desuden er det ikke ligeglad. Jeg ved, hun går op i sådan noget der. Så skulle du måske til at tænke lidt mindre på, hvad dittes behov er, og lidt mere på, hvad din kærestes behov er. Prøv, hvis du ikke vil have, at jeg møder din mor, så bare sig det. Okay. Velkommen. Hej! Dag! Hej! Tak, tak skal I have. Tak. Hej. Velkommen til. Velkommen til. Adam. Lige meget. Du er simpelthen inviteret? Ja, i dag er jeg tjener. Okay. Ja, Fedt at se dig. lige måde. Nå, det er her, de har gemt juletræerne. Du er godt klar, at du henter slået. Ja, det ved jeg godt. Du fandt hende i seng med en pige. I jeres seng. Sådan noget, det sker. Og nu er du tjener til deres bryllup. Ja, præcis, fordi vi er venner. Ikke også? Ergo, du er skør. Du er skør. Hej, velkommen til. Tak. Jeg skal spille noget musik. Så må du være Emma. Vi skal huske at sige for brudeparret, at du er meget velkommen til at sove her i nat. Tak, men jeg tror, jeg har fået nok i Jylland. Du kender måske parret, eller? Ja, jeg kender dette. Og det er vist ikke den eneste, der gør det. Nå, du kan i hvert fald... Du kan bare følge med mig. Det er lige den her vej. Okay, fortæl mig lidt om dig selv. Var det ikke Adam? Og mig? Og hun dig? Der er ikke så meget at fortælle. Okay, der er altid noget at fortælle. Hvilken slags musik hører du? Ja, altså jeg har faktisk lidt en confession. Jeg har lidt en fan. Det er bare længe siden, jeg har fået det at vide. Jamen, den er god nok. Første album, Lost in Translation. Hvor tager du simpelthen sammen? Hvad mener du? Det er din datters bryllup. Og før dig ordentligt altså hjem. Jamen, den er bryllup. Jeg skal ikke hjem. Præcis. Så opfør dig ordentligt.
Undskyld. Okay, sorry. Carla? Undskyld. Okay? Vil du ikke nok være sød og komme ud derfra? Please? Hvorfor har du ikke lyst til mig? Det ser næsten ud, jeg. Ja. Fuck. Undskyld. Skal ikke hjælpe? Der er vel ikke rigtig med at hjælpe mig. Talen er jo skrevet. Hej. Jeg er Helene, Dittes mor. Hej, skat. Ditte. Da du var omkring 10 år gammel, sov du meget inde hos far og jeg. Og jeg husker en sen nat, måske ved 4-tiden, at du ligger og stiger på mig med dine store, runde øjne. Og pludselig siger du, mor, jeg vil aldrig have en kæreste. Jeg vil sove sammen med dig, til jeg bliver gammel. Og det eneste, jeg lige kunne tænke der, det var, nu får jeg aldrig sovet igen. Du har aldrig haft det let, Ditte. Helt inden du blev født, skulle du kæmpe. Da jeg fik at vide, at jeg var gravid, lå jeg og græd hjemme hos mormor, fordi far og jeg... Ja, vi kunne ikke lige finde ud af det. Så jeg var klar til at tage kampen op. Men det viste sig, at det var der slet ingen grund til. Far gav mig bare en kæmpe stor krammer og fortalte mig, At det hele det skulle nok blive okay. jeg havde følelsen af, at det var dig, der kæmpede for din ret til at være her. Og det har du gjort lige siden. Kæmpet for hver eneste lille ting. Men når jeg ser, hvordan du kigger på Lulu, og Lulu ser tilbage på dig, så ved jeg, at det hele det skal nok blive okay. Og selvom jeg ville ønske, at du stadigvæk lå i min seng og stirrede på mig 4:00 om natten, er jeg så lykkelig for, At du har fundet din Lulu. Skål for Ditte og Lulu. Hun ser altså virkelig smuk ud. Ja, det er så tydeligt.
Var det Adam? Skulle du ikke synge, eller hvad? Ikke lige nu. Vil du? Der er ikke noget, jeg heller vil. Hvad tænker du på? Jeg tænker på, om du ikke snart vil skrive under på det papir. Christian. Du gør det klart for mig, at det er dine venner, det er ikke mine venner, selvom vi har været sammen i 5 år, Kasper. Du kan ikke blive ved med at undgå at svare på det. Svar på hvad? Hvor meget du vil. Det her. Det er altid fucking mig. Vil du det her? For jeg ved godt, hvad jeg vil. Gange. Så tror jeg bare ikke helt, jeg ved, hvorfor vi gør det her. Hvorfor hvad? Hvorfor vi skændes? Nej. Mere hvorfor vi forelsker os. Hvad mener du? At en eller anden dag, så vågner vi op og er 40. Og bor i et eller andet ligegyldigt parcelhus. Med 2 børn. Og en grim hund. Jeg tror bare ikke, jeg har forstået det hele endnu. Jeg er ked af det. Det går sundt på mig. Gør det? Selvfølgelig gør det det. Mit liv nok aldrig helt for hinanden. Vi skal bare igennem vinteren. Jeg vil elske, hvis noget af dig blev i mig. Og ved du hvad? Det er derfor, at vi skal blive ved med at forelske os på ny. Jeg tror, det er ligegyldigt, om man er 18, 30, 40 eller 80.
Man skal nok finde det igen. Og man gør det så ofte. Det ved jeg ikke, Carla. Men når man gør, så rammer det lige så hårdt. Det er jeg fuldstændig sikker på. Stjernerne er virkelig tydelige herude. Ja. Alt det er bare bedre i Jylland. Kommer jeg til at se dig igen? Lad os vente på det. En nat med i Jylland.